Matador er en dansk tv-serie i 24 afsnit, som blev produceret i årene 1978-1981. Den er instrueret af Erik Balling efter idé af Lise Nørgaard. Men hvor er serien optaget henne, og hvad der tilbage fra stederne? Det vil vi prøve at finde ud af her. Dette er den første scene i Matador, og det er kirken her, og den viser sig at være med flere gange i serien, blandt andet her, hvor at Erik Skjern skal døbes. Lokationen ligger i Køge, og her kan man også kende stedet og husene i baggrunden. Scenerne her er fra afsnit nummer 6. I afsnit 18 bruger man igen kirken, da Ellen Skjern hun bliver gift. Det gode ved kirker er, at der sjældent bliver lavet noget om sådan nogle steder, så de ligner som regel sig selv fra filmene eller serierne. Så er vi taget til smukke Hillerød for at finde endnu en lokation for Matador. Det er en scene fra afsnit 9, og det er lokationen, hvor Agnes og Røde bliver gift på rådhuset. Og der kan man blandt andet se, at man stadig har de samme døre og vinduer på stedet. Her kommer Røde op ad trappen og møder Agnes og de andre. Og det er på samme lokation, at grisehandlerens kone, Katrine, kommer ud her, efter hendes mand er blevet taget af tyskerne. Her i Kongens Lyngby ligger stedet, hvor Mads Skjern viser Kristen den grund, han overvejer at købe. Man kan godt se, at vi er det rigtige sted, selvom den gule gård i baggrunden er lidt svær at se på grund af træerne. Og jeg måtte også indrømme, at da jeg var ude og lede efter den her lokation, var jeg ikke helt sikker på, at jeg ville få noget som helst i kassen, eller kunne kende det rigtige sted. Men det var faktisk overraskende nemt, og når man først stod der, var det ret nemt at se, hvilke vinkler der var blevet brugt i serien. Mads Skjern ender med at købe grunden, og her har jeg prøvet at finde nogenlunde de vinkler, som bliver vist i serien. Men det er i hvert fald området omkring her, der blev brugt. Og så er der en scene her fra afsnit 9, og det er scenen, hvor fru Fernando Møge vil have, at Mads Skjern skal fjerne det store skrummel af et byggeri, som han er i gang med, fordi der skal ligge Fernandos anlæg. Kan de så se at få det væk? Hvilket, fru? Det grønne skrummel der. Lisa, hør! Ja.
kører vi hjem, lille mor. Hjem? Jeg skal ikke hjem. Jeg skal i banken. Her er så de gule bygninger fra baggrunden af. I dag ligger der så en rideskole. På Frederiksberg finder vi Skjold Hansens bolig. Og den ligner rigtig meget sig selv fra serien af. Det er scenen fra afsnit 19, hvor cykelsmedens børn, de smadrer en rude og sparker på havelågen. Og så springer vi til næste lokation, hvor cykelsmeden har sin butik. Og det er her i Charlottenlund. Så det er alligevel ret langt, han har gået med det barn helt fra Frederiksberg. Men sådan kan man snyde lidt i film og serier. Hækken gør dog stedet svært at genkende, men jeg ved, det er det rigtige sted.